100 meter løb er en anaerob træning. Grunden til det anaerobt er fordi, at det ikke er iltkrævende. Iltkrævende betyder, at kroppen har brug for ilt for at udføre opgaven. Under anaerob træning bruger kroppen ATP rigtig hurtigt. Jeg har altså glemt min idrætsbog, OJ, så jeg kan ikke lave det der med graferne og figurerne og alt det der. Grunden til, at kroppen bruger ATP'en så hurtigt under anaerob træning og øvelser, er fordi, at ATP er energiforbindelsen, der får musklerne til at lave de her sammentrækninger, og dem har man et meget lille lager af. Man har som sagt et meget lille lager af ATP, men altså ATP der er også rigtig hurtigt til at regenerere sig selv, eller hvad man kalder det. Og derfor, altså det går så stærkt, at lige meget hvor hårdt du arbejder, så vil dit ATP-niveau aldrig falde til under omkring 70%. Fordi det er så hurtigt til at skabe sig selv igen, eller hvad man siger. Det er sådan, at jo længere tid en træning varer, jo mere afhængige bliver vi af energien, vi blandt andet får fra ilt. Og det er derfor, at hvis man skulle kigge på en graf over en anaerob træning, hvor du ikke bruger ilt, så vil du se, at ATP-niveauet vil falde rigtig hurtigt. Og det er derfor, man ikke kan lave anaerobe ting i særlig lang tid ad gangen. Fordi man simpelthen bruger for meget energi.